10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! God aften. Klokken er 21, og vi er i gang med TV-nyhederne. I aften er det nytårsaften, og folk er godt i gang med at fejre det. Vi er lige nu en journalist i New York, og Bjørn, hvordan ser det ud hos dig? Jeg står lige nu midt i Manhattan. Det er virkelig flot, og alle er i super godt humør. De mennesker, jeg står med lige nu, har været her siden kl. 7 i morges, for at få en god plads til at se det flotte fyrværkeri i aften kl. 12. Gud bevarer Danmark. Det var alt, hvad vi havde for i aften. Vi ses igen i morgen kl. 21.